Velkommen indenfor. Så skal vi lave en lidt anderledes video i dag, fordi det er ikke bare én opskrift, det bliver faktisk flere opskrifter. Det, på mange måder bliver det også et spørgsmål om, at jeg gerne vil give jer lidt inspiration. Fordi for noget tid siden var jeg egentlig til et arrangement sammen med Freshland, som importerer og sælger en masse grøntsager. Og så Tvilling, der har den her, som I måske kender allerede nu, som hedder Fresh and Save. Så det er fresh, fresh. Og da jeg gik hjem derfra, tænkte jeg, det kunne være sjovt at arbejde med. Så jeg skrev faktisk til dem og spurgte, kunne det være, at jeg må lave nogle inspirationsvideoer? Og her kommer så den første. Fordi når du handler ved Freshland, så køber du ikke to tomater, du køber en hel kasse. Og det er resterne af en kasse. Og tanken er, nogle gange, når du kommer igennem, du ved, de første 3-4 tomatsalater, så er det lækkert, stadigvæk. Og de holder sig ualmindeligt godt, fordi de bliver egentlig plukket og kørt herop. Så de er ikke forbi et eller andet kølelager. Så den her kasse er faktisk næsten 14 dage gammel. Altså, i bund og grund, så vil jeg bare gerne vise, hvad du kan gøre med tomater. Det er et spørgsmål om, at hvis du har dit drivhus, der buner af tomater, så bruger du bare dem i stedet for. Jeg fandt et super match med Tvilling og mig, fordi jeg har jo brugt deres knive lang tid. Jeg er rigtig glad for den her Fresh and Safe, der egentlig gør, at jeg kan vakuumpakke tingene ret nemt. Så var der jo Freshland. De har egentlig lavet de her kasser for både hvad det bliver klimabevidst, men egentlig også at undgå noget madspild, så du der bliver egentlig bare plukket det, som der skal bruges. Tænker jeg, der er ikke mange, der ved det. Men i 2015, mener jeg, eller udgav jeg min første kogebog, der handler om madspild. Så tænker jeg, hvis jeg nu kunne tage nogle af de ting, som jeg kan med at lave mad, kombinere det med gode råvarer og nogle produkter eller nogle værktøjer, så kunne det være, at vi kunne lave en lille smule fornuft her. Så nu skal du se, hvad jeg vil gøre med tomater. Og der er faktisk ret mange ting. Gemmer lige den her. Den er udsolgt. Den eneste, der er tilbage, så den skal vi lige passe på. Men som sagt, så vil jeg vise dig fire mega hurtige måder, du kan forlænge levetiden på dine tomater. Altså, vi ved jo alle sammen godt, at de her tomater, de er mega lækre, når de kommer. Jeg har lyst til at lave tomatsalat og alle mulige lækre ting, men så går der lidt tid, og der er måske nogen tilbage. Der var jo for eksempel en masse små her, dem har ungerne spist, og jamen, der er lidt tilbage her. Nu skal jeg så have det bedste ud af dem. Og det kan jo selvfølgelig, du kan lave det hele med små tomater, store tomater, mellemtomater, skæve tomater. Ja, det ved jeg ikke. Det første, jeg vil kaste mig ud i, det er noget, som det er jo nærmest bare soltørrede tomater. Man tager en ordentlig stak af de her lækre cherrytomater. Du kan også bruge de større, men jeg synes, cherrytomater passer bedst til dem her. De skal lige skylles, halveres og lægges herop på. Vi har de skyllede tomater her. Og der er jo, jeg halverer dem lige en enkelt gang. Og der er jo ikke nogen, der siger, at du skal bruge hverken et halvt eller et helt kilo hver gang. Mange gange så laver jeg også dem her, hvis jeg lige har lidt eftervarme i ovnen. Så kører jeg dem bare derind. Sådan. Nu har jeg alle de her dejlige tomater. Jeg kan bedst lide, hvis de ligger lidt med skærefladen opad, så er det som om, at de tørrer bedre ind. Jeg ved ikke, det er noget, jeg bilder mig selv ind. Men sådan er det. Så får de lov til at få en lille smule olivenolie. Det ser ud af meget, når jeg står og vrikker rundt med dem, men der er måske ikke mere end cirka en spiseskefuld eller to her. Lidt salt. Sådan der. Og lige en enkelt kvist rosmarin eller to, så bare henover. Hvis du har timian eller basilikum, det handler også om at få brugt nogle af de der ekstra krydderurter, som egentlig bare kan ryge ind i køleskabet og dø. Tag den, sæt den ind i ovnen ved 140 grader. Time. Hvis det er lidt større tomater, lidt længere, men jeg plejer at lade dem stå på eftervarme. Så nu snyder vi det lidt. Dum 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 dum. Og den er så varm endnu. Efter en time, der har du det her. Det smager godt. Vente i pasta. Kom der oven på din pizza her. Sammen med noget mozzarella i sådan en tomatsalat, hvor du har nogle friske. Og så nogle af de her, altså når du sådan lader dem tørre ind, så bliver de jo en lille smule, hvad skal man sige, sådan koncentreret. Du kan bruge dem som her. Hvis du ikke skal bruge dem med det samme, så har vi jo Fresh and Safe. Åh, hvis jeg bare kunne ramme. Og jeg ved godt, det er lidt underligt for nogen det her, men det er bare almindelig solsikkeolie det her. Jeg har jo tænkt mig at lægge dem på køl. Og olivenolie har et sådan ret højt stivnings
jeg skulle sige, hvor det stivner. Så hvis jeg putter ren olivenolie i, og jeg synes jo, olivenolie smager klart bedst. Og jeg ved godt, der er nogen, der synes, jeg er åndssvagt, når jeg gør det her. Men hvis jeg putter ren olivenolie i, så vil den sådan sætte sig. Så det her olivenolie, jeg kommer på nu, det skal helst ikke. Det er udelukkende for at give smag. Så der er cirka en tredjedel af det her, og to tredjedel af den, der er lidt billigere. Det kunne også være rapsolie, hvis du godt kan lide det. De skal helst være dækket helt. Så lægger du låg på. Sætter den her på. Og laver vakuum. Bærer det ikke. Så skal jeg lige lukke den. Og nu kan det her holde sig ualmindelig lang tid. Så langt du lukker en til efter, bruger en ren ske, når du skal have noget dernede fra, så kan du bare lukke den til igen. Og så lige ekstra det her olie, der ligger her sammen med. Når du har brugt det hele, så brug det til at lave en lækker vinaigrette med. Men det her, det er super til dit, sådan du ved, tapas, hyggemad og hvad du ellers lige har lyst til. Så er den i vinkel. Nu skal vi prøve noget andet. Det er lidt derhen af, men man kan jo sige, så igen ikke. Her er vi mere ude i, at vi laver sådan mere det, der er sådan lidt af en pendant til de der flåede tomater. Jeg har egentlig tænkt mig at sous vide de her, hvad hedder det, de store tomater, lige skal have med stykker, så med en masse små ting. Lidt hvidløg og lidt laurbær, lidt, det kunne også være timian og basilikum og alle de der ting. Og så bare olivenolie, lidt eddike, salt, peber. Og så bare i, hvad hedder det, sous viden i en time ved 84 grader. Halvanden, hvis du har tiden til det. Så har du sådan en pose, der faktisk holder sig utrolig længe. Og den er bare klar til, at du åbner den, kommer i en pande, og så har du tomatsovs. Jeg synes, vi laver et par poser her, så kan jeg vise jer, hvordan det fungerer. Og de her poser, det fede ved dem kontra dem, man normalvis bruger til sous vide, det er, at de kan genbruges. De kan nemlig vaskes, dem her. Jeg tager lidt blandede tomater her og laver dem med ca. 400-500 gram tomater i hver. Dem skal jeg bare ud. Grove stykker. De må godt være lidt sådan lidt forskellige. Jeg elsker også, at man kan købe de her, hvor de får de forskellige farvede tomater med. Det gør det bare lidt mere spændende og lidt mere ud over hele bordet, kan jeg sige. Når du laver det her, så er det vigtigt, at du ikke tager tomater, der, altså hvis de bliver dårlige. Hvis du kan se, at det kun er lidt, at du bare lige kan skære det fra, så spis tomaten i hånden i stedet for. Når du skal gemme sådan noget her, så vil du ikke arbejde videre på noget, hvor der er noget skidt i. Der kommer jeg flere tomater i. Man kan jo lave så mange poser, man vil jo, og det gør jo, at det er bare nem mad til en hverdag. Altså, det er jo faktisk en tomatsovs, der er færdig i sig selv her. Det er så godt, så kommer der lidt urter i. To laurbærblade hver. Jeg elsker laurbær, fordi det giver sådan en dejlig, sådan lidt dybere smag. Noget rosmarin. Jeg vil sagtens bare lade være på stilken, så ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke gjorde. To fede hvidløg i hver. Så jeg bare knuser dem. Jeg havde muskler til det. En lille smule salt i hver. En lille smule eddike. Cirka en spiseskefuld i hver. Og her, der kommer jeg kun olivenolie. Jeg vil gætte på en halv deciliter i hver. Fordi det er ligesom meget en del af tilberedningen, men også smagsgivningen. Jeg elsker olivenolie. Og det fede her, så lukker du bare til. Bare indtil den har samlet sig. Så er de klar. De skal have time til at lande 84 grader i sous viden. Og jeg har snydt. Og så har du egentlig i det her poser. Det jeg plejer at gøre, så lige flader den lidt ud. Læg den på køl, og så skal den holde sig snildt 14 dage. Men alternativt, hvis du ved, at der går længere tid, før du får det brugt, så fryser dem ned. Men her har du altså bare helt færdigt. Det eneste, du skal gøre, når du har lyst til at lave f.eks. pasta, bare køb dem ud i panden, så har du faktisk tomatsovsen der i sig selv. De er både smagt til med hvidløg og urter her. Reelt set kan du også blende dem, så har du allerede din pizzasovs. Det samme som flåede tomater. Altså i gamle dage, man kalder det her en henkogt tomat. Og husk, du kan genbruge de her poser. Du slipper også for at nøjes med at bruge poserne en gang. Den er skuld. Den er faktisk varm. 84 grader. Men til, som du har lyst til, her er tre pastaretter, hvor jeg ikke skal gøre meget. Og så til den sidste ting. Der er en milliard ting, som jeg har lyst til at lave. Men der er også en begrænsning i tiden. Men jeg har her et stykke butterdej, som jeg har købt det på Frost, så jeg lader det lige tør op her. Jeg skærer sådan lige en kant her, hvor jeg kun skal halvvejs igennem. Nu laver jeg sådan en lille tærte her. Jeg tager en gang creme fraise, kører på, og det er at købe butterdej, det skal jeg være helt ærlig indrømme. Det er ikke, ikke mere fornemt end det. Jeg kan bare bedst lide det, der kommer fra Frost. Men lige et tyndt lag creme fraise på, og du vælger selvfølgelig 38%.
da når du har sådan nogle smukke, dejlige tomater her, så synes jeg, det er sjovt at så bare lave et lille puslespil af tynde skiver med tomat. Og jeg skærer bare nogle forskellige tomater, og det gør du bedst, hvis du har det Elsa-plaster på. Hvis du er en idiot. Det skal være sådan nogenlunde tyndt, fordi butterdejen skal ikke have så lang tid, så det er heller ikke sådan nogle store klumper tomat, du skal have på. Det må godt komme sådan lidt tilfældigt på. Så man kan se, at det er nogle flotte, men forskellige tomater, vi har med at gøre. Jeg har brugt de der, hvad er der, 4-5 tomater her. Og så har jeg tænkt mig at gøre den sådan en lille smule, hvad hedder det, sådan fransk middelhavsinspireret. Så jeg tænker, at den her skal toppes med, selvfølgelig en lille smule god olivenolie. Bare lige en lille smule. 3 fint hakket ansjovsfiléer. Og jeg ved, at der er nogen, der tænker, åh nej, det skal vi bare ikke have inde i vores mund, det der. Så lad være. Men når de først har været på den her, så koger de sådan helt ud og smager faktisk ikke af det helt store, udover giver den der salte smag. Så den skal lige fordeles ud her. Bare lige være, at det giver ikke nogen fiskesmag, det er mere sådan en dyb smag, den har. Så topper jeg her. Det er sådan nogle fennikel, bronzefennikel, jeg har ude i mit ude i min have, og de vokser som sindssygt. Hvis du ikke har dem, så kan du bruge lidt fennikelfrø i stedet for. Det giver det samme. Det her, det var bare gratis. Og lidt frisk basilikum. Og lidt mere frisk basilikum. Lige en lille smule salt på. Så er den klar. Reelt set kan du også tage og servere noget frisk, helt frisk rød skinke til, så er det jo bare match made in heaven. Jeg kører det der helt ren, men hvis du kører skinke, vær godt sammen skinke. Lige lidt reddet parmesanost. Jeg sætter den i ovnen, og så er vi her. Det er jo sådan her, jeg tror, jeg vil bruge en masse tomater. Eller det ved jeg, jeg har lige gjort det. Og jeg har lige lavet en lille tomatsalat ved siden af, som man kan jo spise ved siden af den anden her. Og det er faktisk min fars favoritsalat. Den er så simpel, den består af kogte kartofler. Bare lidt blandet tomater, der skal i stykker. Sådan et salatløg i tynde skiver, som jeg lige kørte under kukkeren eller bare under kogende vand. Olivenolie, salt, peber, lidt eddike og så lidt basilikum. Så er det jo en god sådan kombination til, du kan også lige komme lidt olivenolie eller lidt oliven med. Men det her, det er bare en verdensklasse salat, og jeg har bare brugt nogle kartofler, jeg havde til overs fra aftensmaden i går. Og det gode er, så kan du jo spise det, du kan. Og når du er færdig med at spise, det er jo det, der er sådan lidt smart ved at lave salaten her i. Sætter du den her på. Så er der vakuum i. Så er den klar til at komme på køl. Så har vi tærten her. Det kunne jo sagtens få lidt ost, men jeg giver den lige lidt frisk basilikum. Fordi det er dejligt. Lige en pastaret her, der er klar til at køre. Eller hvad du ellers vil bruge dem til. Kør dem i en simmerret, eller altså de er jo sådan set bare, det er jo bare tomater det her. Smager helt sikkert bedre end de der billige på dåse. Soltørrede tomater, klar til både sandwich og hvad du ellers kan bruge dem til. Tomat for alle penge. Velbekomme. Thank you.